Ja, så står vi så med endnu en kop kaffe. Jeg er kaffemand. Jeg har nogle laster i mit liv, og en af dem, det er kaffe. Det første, jeg gør om morgenen, det er luft hunden og så tænde for kaffemaskinen. Og så får jeg gerne en dobbelt espresso. Og nu er jeg så heldig, nu får jeg en enkelt, tænker jeg nok, det er. Eller sådan en selv. Og den er creme, den kaffe, den skal være creme. Jeg elsker creme kaffe. Og den skal også gerne være lavet på hele bønner, som vi lige får malet en gang. Min dag, den starter gerne med et par kopper. Og hvis det ikke er blevet indsat inden for en halv time, så bliver det en svær dag. Jeg har haft en tid i Italien, hvor jeg har lært at drikke espresso. Det gjorde jeg ikke, inden jeg kom til Italien. Der var jeg ved at filtre kaffe ned i mors kaffekande, skulle jeg til at sige. Espresso er noget. Det rykker. Det er kvalitet. Smag. Og det er bare altså en god start på dagen. Jeg bruger det som en pause. Hvis jeg nu har været på job eller lavet noget andet, så skal jeg lige ind forbi maskinen. Og jeg tænker, sådan en her har jeg ikke haft endnu. Sådan en rigtig fin, original espresso bandit her. Men når jeg nu får sådan en kop her, så tror jeg, at min næste kaffemaskine, det skal være sådan en kage. Så kaffe, det kan noget. Specielt når det smager godt. Så kaffe, det kan noget.